Der er sådan et søndag. Ja. Du kan komme ud der. Ja, hvad gør det? Der er masse. Er det Der er 5 byggepladser. Ja. Blandt andet er der små værksteder. Ja. Det må jeg indrømme, det er en vaskemaskine. Wow. Ja, det er lidt spøjs en. Men det er det. Så lille. På toilettet. Ved du, hvor gammel den vaskemaskine er i? Nej. Så er vi næsten videre et andet sted. Det var ikke til fest. Ja, der er også meget kig på herinde. Ja. Det må man sige.